fik jeg bare mega dårlig samvittighed, fordi jeg havde ligesom løjet overfor ham. Du kom ind i politik. Hvordan var det, du sådan fik øjnene op for det? Jamen, jeg altid synes, det var spændende sådan, at diskutere politik. Men jeg var på en grøn koncert, og så kommer der sådan en, tror jeg det var DSU eller noget, LO Ungdom, sådan noget. Altså, det virker også bare sådan overvældende på mig, eller sådan. Så sagde jeg bare til ham for ligesom, at være sikker på hans hand, og sagde, at jeg var medlem af DSU. Det var vildt, det her. Ja, jeg sagde, det var jeg ikke. Og så, men jeg vidste ikke, hvad jeg skulle sige til ham. Og så på vej hjem i toget der til Holbæk, der fik jeg bare mega dårlig samvittighed. Fordi jeg synes, han var virkelig sød ham der, og jeg havde ligesom løjet over for ham for at gøre det godt igen. Så meldte jeg mig ind. Så havde jeg næsten ikke løjet, fordi så havde jeg i hvert fald meldt mig ind bagefter. Ja. Så hvis jeg mødte ham igen, så var jeg i hvert fald medlem på det tidspunkt. Har du spillet en computer? Ja, det har jeg gjort. Det har jeg brugt alt for meget tid på. Jeg spillede meget StarCraft. Det spillede jeg måske én gang, men det var sådan fra jeg var 15 til jeg var 20 eller sådan noget. Ja. Jeg spillede virkelig meget. Altså jeg spillede Warcraft, men nu har jeg gået mere over til sådan nogle store strategispil. Noget, der hedder Hearts of Iron, som sådan en anden verdenskrig. Jamen det kan smadre en. Det er sådan noget, man sætter sig ved computeren, så kigger man sig lidt omkring, og så er efterårsferien gået. Så der er bare gået 9 dage. Jeg er blevet nødt til at bede Folketingets administration om at slette det hele. Der var sådan en periode, hvor hver gang jeg havde noget, så sad jeg fortsat på det. Så ser jeg nu, må jeg tage en kold tyrk og så bare fuldstændig slette det, og så sørge for, at jeg ikke kunne installere det igen. Ja. Hvad skal der til for at lave en forskel i Danmark som ung? Altså der er en ting, som er sådan meget i ens hverdag, altså hvad kan man påvirke der? Og så er der en ting, som de større ting, som at sige, at være en del af en større bevægelse for at få noget til at ske. Jeg husker, da jeg gik i gymnasiet, der var der nogen, der blokerede Cola-automaten. Det, jeg tror ikke, det var rigtigt, men de mente, at Coca-Cola havde slået nogle ihjel nede i Colombia. Blev der holdt en afstemning om, at der skulle være Coca-Cola, og så blev det stemt ud. Det er jo sådan et eksempel på sådan en lille ting, man kan gøre. Og så tror jeg, der er sådan de store ting. Da jeg var yngre, havde vi store demonstrationer imod nedskæring på uddannelse, imod Irak-krigen, imod ting, som vi synes var for dårlige. Og det tror jeg også betyder noget, fordi det rykker sådan folks opfattelse af, hvad er rigtigt og forkert. Jeg ved godt, der er masser af unge, som gerne vil have, at vi ligesom gør mere og mere konkret og hurtigere i forhold til klimaet. Men hvis du bare sammenligner med for 3 år siden, hvad var sådan den generelle opfattelse, hvad synes folk, så er det rykket sig super meget. Hvad vil du sige til en ung, der sådan ikke rigtig ved, hvad man skal lave? Jeg fik præsenteret sådan en gang sådan 3 cirkler. Der er en cirkel, som er det, du brænder for. Og så er der en anden cirkel, der lapper ind over, som hedder, hvad er du god til? Og så er der en tredje cirkel, der hedder, hvad kan du tjene penge på? Ikke? Og der, hvor de ligesom møder hinanden, der skal du være. Jeg brænder rigtig meget for at spille fodbold, men jeg er ikke særlig god til det. Jeg vil slet ikke tjene nogen penge på det. Der er også ting, som jeg kunne tjene penge på, og som jeg ville være god til, men hvor jeg virkelig ville sidde og kede mig hver dag. Vi holder lidt en pause, men jeg ved ikke det. Altså, holde pause eller pause? Men hvis du skulle komme med sådan en god og en dårlig ting, med at være politiker? Jeg synes, den gode ting er, at det du laver, at folk bliver glade for det. Så for eksempel, jeg havde en sag med sådan amerikanske ejendomsopkøbere, købte boliger i København, satte huslejen op. Og så lavede vi et indgreb, og så folk siger til mig, godt gået, du gør en forskel. Det er nok det bedste. Det er i forhold til det dårlige. Jeg synes, vi skændes meget. Og det er specielt, når jeg selv er kommenteret på en eller anden måde. Altså, nogen har skrevet et eller andet indlæg om lige meget egentlig, hvad det er. Og så i stedet for at kigge på det og sige, hvad mener de der mennesker egentlig, så tager man fat i en eller anden fejl, de har lavet. Prøver at finde ud af, hvor kan man sådan fange dem. Ja. Bagefter, når man så har haft sådan en slagsmål, så er det tit, man tænker, det er sgu irriterende at bruge sit liv på det. Synes du, der har været noget godt med coronakrisen? Jeg tror, vi har været bedre til at tænke over ligesom det der med, at der sker et meget stort ryk. Man har kunne se, at vores samfund egentlig har kunne være noget andet, end det var. Indrette tingene på en anden måde i ret lang tid, uden at der var noget, der gik i stykker, eller noget, der faldt på jorden, eller sådan. Måske kan man godt gøre en forskel, eller måske kan man godt ændre nogle ting, uden at... Altså, hvis man kan få folk til at gå med mundbind, så kan man måske også få folk til at flyve mindre, eller gøre nogle andre ting. Hvis du så København om 20 år, hvordan ville du så helst have, at det søde? Jeg tror gerne, jeg ville have sådan en by, hvor at når man kom udefra, ikke havde nogen forudsætninger, ikke havde forældre, der kunne lave forældrekøb, været skrevet op på en eller anden venteliste i 30 år, at man så kunne gå ind og få et ordentligt sted at bo, hvor man ligesom kunne studere, hvis man ville det, eller arbejde også, selvom man måske havde et arbejde, hvor man ikke tjente så mange penge, hvis man stadig havde mulighed for at få en lejlighed. Det synes jeg sådan, tror jeg hele sådan vores samfund. Jeg tror ikke, det er godt, hvis de rige bor inde i byen, og så bor alle dem, der ikke tjener så mange penge uden for byen. Og det er ligesom, hvis man tager til London for eksempel. Så når du går i nogle af de der gader ind i centrum sådan aften, så er der helt mørkt i alle lejlighederne. Fordi folk har bare købt lejlighederne som investering. De bor ikke i dem, de har dem bare. Og så kan almindelige englænder jo ikke bo i de lejligheder. Det vil sige, nu spurgte du, hvad der var, det skulle være. Det er sådan, jeg ikke synes, det skal være. Nej. Der bliver bygget sindssygt meget i Aarhus og i København. Altså, der er rigtig mange, der ikke kan finde en ungdomsbolig. Hvordan sørger vi for, at der kommer flere ungdomsboliger til en ordentlig pris? Så der skal bygges meget mere, og så skal det bygges på en måde, så det er non-profit boliger. Ja, så det bliver ved med at være billigt. Ja. Altså, så folk ikke skal have
meget stor fortjeneste af at bygge boliger. Det kræver, at vi tager lidt mere fat og ikke bare siger, det skal nok gå, og markedet klarer det. Ja.